Ja, velkommen til, hvad hedder gården? Anesminde, ja, det er rigtigt. Og vi er ude for at løse lidt fugtighedsproblemer i Jørgen Møldrup og Birgitte. Fætter Birgitte. Ja. Vi kom lidt sent ind. Historien, man kan sige, vi har det nok lidt ligesom om, vi kommer ind sådan i 3. sæson af Badehotellet, hvor de 2 sæsoner allerede har været godt i gang. Ja. Og vi frygter nok også lidt, om vi er med til at simpelthen... Forlænge. Ja, det kan også være det, at det her det bliver bare endnu et spændende sæson. Ja, det bliver et festtæller i hvert fald. Samtidig med, at vi håber lidt at få den afsluttet. Det er det ingen, der ved. Men Jørgen, hvor startede? Hvad var det først? Ja, altså allerførst, det var jo egentlig, at det bare stod vand over det. Ja. Men så er det så heldigt, at jeg ved, der er 2 brønde heroppe. Yes. Og jeg var også rimelig sikker på, hvor I var. Ja. Det er vigtigt. Altså tæt på helt sikkert. Ja, tæt på sanden. Og den første deroppe, der står en hvid pind der, og der startede det godt nok derovre. Er det den første dynge, eller det var over til venstre, den lille muldvarpshul. Ja. Det var egentlig der, jeg var helt sikker. Ja. Men du kunne godt se, der var ikke andre end os, der er gravet der. Nej. Så rykkede vi lidt over, og så fandt vi den faktisk ret hurtigt derovre. Det var faktisk flot. Ja. Og så får man også mod på tingene. Ja. Altså, så kørte det jo. Ja. Det var bare maks tryk på det vand der, så vi kunne ligesom ikke komme i nærheden af brønden, anden vi har konstateret, den er der. Ja. Og så var den næste brønd, den var jo lige i kanten af den vej, der gik rundt der. Ja. Og det vidste jeg, at den havde sådan en skæv... Ja. Jeg vil have en fornemmelse, at den havde en skæv vinkel på den anden brønd. Yes. Og så startede vi egentlig derhenne, og så gravede vi sådan rundt. Ja. Uden helt at finde. Altså ligesom indstillet til det. Det var første sæson. Det var første sæson. Yes. Men det her, jeg tror, det her det er jo sådan anden sæson sluttet. Ja. Men der var... Men det var anden sæson, der blev alt det der lavet. Der startede vi derhenne. Ja. Simpelthen. Yes. Fordi der vidste jeg jo, røret var. Ja, der vidste du også, hvor den var. Og der var den. Og der var den så. Ja. Bare i 2 meters dybden, derfor giver det et stort hul. Det må man sige. Ja. Og det er alt det der om på den anden side af Men der fandt vi jo ud af, hvor fejlet ikke noget. Nej, det var dejligt. Ja. Men også vandledningen havde det ikke så godt. Nej. Altså, det var jo ligesom en... Ja. Så tænkte vi, nu har vi en linje. Yes. Vi kører over på den anden side af vejen. Hvis vi kan undgå at grave vejen op, det vil ikke være nogen ulempe. Det må man nok sige. Og der har jeg jo rørt lidt. Der er rørt også med, og den blå slange, den står ind i røret. Yes. Og så afledte vi simpelthen en overflade der. Ja. Og så har det regnet nogle måneder, og så... Jamen, hvornår begyndte I egentlig at indspille første sæson? Jamen, første sæson, det var allerede før jul, vi sluttede. Hold da op! Eller nej, anden sæson, ja. Anden sæson var før jul også. Hold da op. Ja. Så har det jo stået på i lang tid. Ja. Og så har vi jo ligesom samlet kraft til 3. sæson. Selvfølgelig. Fordi nu, det skulle helst være en afsluttende proces. Altså man kan sige det sådan, at vi håber jo... Goddag. Og det er Oliver. Oliver, det er han har været med i alle sæsoner. Han har været med i både sæson 1, 2 og nu er han her i sæson 3. Og vi tror jo ikke... Vi er lige ved at lave en opdatering for dem, der... VS Whisky-lav, de kommer kl. 10 og sætter en bod op på det. Og så regner vi med at tage 50 kroner per stykke. Ja, så en rundvisning i timen. Men jeg kan hente ATV, så kan vi køre dem rundt. Ja, kan vi køre med trailer. Så skal der være inden vi begynder at grave. Ja. Men jeg tror ikke, vi er færdige med at grave hul. Men vi håber, at det 18. hul det bliver det sidste. Ja. Kan man vel sige. Jo. Men det er det ingen, der ved. Men altså, så der hvor vi er kommet til, det er så til der. Og det rør, det skulle gå hen til den brønd, som ingen endnu har fundet. Ja, men nu er vi ret sikre på linjeføringen. Den er så heller ikke helt, som er egentlig... Nej, rørene har flyttet sig meget i den tid, hvor du lige har vendt en ryg til. Jamen, det er nok fordi, jeg ikke er blevet ordentligt orienteret. Ja, det må det være. Fordi jeg var overbevist om, at den var blevet flyttet rundt om stallen. Jeg kan jo huske tidligere... Du kan huske, hvor stallen var. Ja, og tidligere ejer sagde, at de havde flyttet det, tror jeg. Ja. Det har de også, men de har flyttet den ned. De har ikke... Det er ikke... Det er lige ved at blive den vej. Fordi vi har jo kørt igennem 2 mindre rør. Ja. Herovre i det store hul, inden vi kom med det her. Hold nu. Altså, så bliver det sgu da også. Jeg var ikke siger det.
Hvorfor, når man nu har flyttet det, hvorfor flytte det ned af? Men han har ret i, at han har flyttet det. Nå, men nu har muligheden for at lave en Excel på. Ja, fuldstændig. Nå, ja. Men altså, hvis man skulle komme. Men vi, det er jo dig, der ved, hvor det hele er jo. Ja, Oliver, han ved næsten Oliver ved, fordi han er ved at være der. Ja. Men mit indspil kunne jo være, at hvis vi fik en rørfri handel, ja. Og så spule. Jamen, jeg synes, det er jo et flot arrangement, at de kommer her. Ja, det gør vi. Med Max, vi har hørt om Max Ulst. Man bliver også lidt starstruck, og vi vil gerne se jer med. Og i baghotel, der kom der også nye med, samtidig med nogle gamle faldt fra. Hvad med de her uddrag? Er der faldet en rådyr og noget i så det ikke snakke om det bare? Altså, det er lidt spændende herinde, fordi der har vi egentlig ikke været i... Nej, det er et hul der, ja. Med overflade. Ja. Men hvor dyr? Er I der nede i et rør, eller hvad? Nej, det fandt vi ikke. Nå, jamen altså, spændende. Nej, fortsæt. Så har vi Birgitte med ude. Ja, godmorgen. Ja. Jeg er lettet over, at vi kan få en barnevogn og dyr og naboens hund og sådan noget i det hul her. Så det er egentlig, jeg synes, det er en god start på dagen. Jeg er ret optimistisk i forhold til, at vi får nået i mål i det her. Ja, der er ikke faldet nogen derned endnu, udover Jørgen. Jørgen. Jørgen, men altså, det eneste, jeg lige står og tænker på, hvordan får vi op igen. Men altså, der er jo nogle maskiner her, så man må se. Ja. Hejse ham op. Ja. Ja, så det er spændende. Det er det. Skal have nogle ordentlige billeder af det. Hvad laver du, Laust? En lille
når det er rådgivning. Og så har vi den spændende situation, at nu har vi jo begge rørender fri. Og så får vi med rettidig omhu lavet et nyt stykke rør og sætte i, eller være klar til at sætte i, hvis der nu skal komme meget vand. Ja. Så vi ikke skal til at stå fedt med det også. Ja da. Af bitter erfaring. Vi er lidt på forkant, så... Vi prøver nemlig at tænke fremad nu. Det er der ikke alt, der kan, faktisk. Nej, det er sådan set... Men vil jo heller ikke... Vi har også stor respekt for dem, der har været i gang i flere sæsoner. Ja, det er det. Men du skal også have slangen ind. Hvad gør du der? Ja, det kommer lige om lidt. Nu skal vi have lavet det rør. Ja. Ja. Så får vi komme her. Så får vi hvor stor det rør, jeg skal lave. Ja. Ja, det har vi set. Det går med. Jamen, det er røret. Det går med. Det er bare sådan, vi lige er klar med det. Det kan være, at vi sætter andres i gang op. Ja. Jeg kan ikke. Jeg filmer. Ja. Jamen, der sker sgu noget på gård. Hvad har vi her? Var det her vandrør gik? Og der er også under vej. Kommer Laus med banditten. Han har sådan en lang en. Den er godt nok ikke ret tyk. Det er ligesom at gå i fitness. Ja, det er godt. Det er da fint at lige få lidt op af det der skrædderværk. Ja. Det er jo fint, det der. Hvor mange års erfaring har du, Laus? Jamen, i hvert fald med den her position. Men det er første sæson, jeg er med herude. Det er bare for, at vi har en ordentlig klump på filmen.
du nemt sige. Golfbanen med alle hullerne. Der kommer sager gang i sagerne nu. Der er gennembrud i sagen. Det var en hurtig afslutning af 3. sæson. Skal det da gå lidt stærkt nu, hva'?
også lidt med i det. Det er jo hans gamle traktor. Hvor fandme godt. Så er vi kommet til dokumentationsdelen. Det der gule hus, det blev bygget, da vi købte gården i 69. Der flyttede Katrine Ladefoged, der boede ude på Tvestum, hvor vi... Okay. Der flyttede hun, byggede huset og flyttede herop. Så er der jo syn på sagen. Det lyder godt, det her. Ja, det er så måske fint. Og hvad siger ejeren til det? Jamen, jeg er glad. Ja, en stor sten er lettet. Og efter vi jo egentlig har brugt det nok en halvanden arbejdsdag med at grave huller, og så allerede efter halvanden time her, så... Ja, så kommer ham Karl Smart lige og stikker... Føler sig fuldstændig som en partyspoiler. Jo, det er fandme røg ondt og godt, det her. Ja, men... Altså... Ja, de forberedende øvelser var jo lavet. Det var ingen kunne have lavet det samme som jeg tror. Vi var, for det første havde vi fundet et rør. Et brugbart rør, og det var jo faktisk det, vi brugte rigtig meget tid på i starten. Det var jo overhovedet at finde noget og gå i gang med. Nu siger jeg noget. Kun én gang. Hvis man havde startet med at spule i den her, ville man så være kørt op til problemet? Eller kører man igennem og brønde? Eller det blev forsøgt med en spuler herfra tilbage i 23. Ja. Og han landede nemlig der, hvor vi så startede anden gang. Okay. Og det hul, vi var i nu? Ikke noget. Så det har nok været en dårlig spulermand. Ja, de findes. De findes. Dog. Møde dem til. Plattenslager. Ja. Socialdemokrater og hængerøve. Kraftedme. Skidespræller. Svindlere. Det her, det er da godt nok... Jeg tror, om du skal igennem nu. Vi kører omkring max. Det skal jeg sige. Og kæft, der kommer noget rød ud. Det var derfor... Jeg faktisk overrasket, at det kom med. Der var bare lige en massiv klump der. Det var sjovt, den lille, den kunne så lige trække gulv i det. Ja. Og det er derfor, så rart, at det der rør, der er skræmme. Han har bare stået på Frankrig, hvor han bare han vrælede ligesom sådan en gris. Og der var vi altså langt inde. Jeg skulle have den slange ud. Man gør, hvad man kan, men nu er det trods alt ikke mig, det stod dernede. Vi har nogle afsluttende bemærkninger. Jørgen, nu prøver jeg lige at filme der, hvor det var galt, så du bedre kan huske det. Så nu laver vi lige nogle pejlepunkter. Det er bøgetræ derhenne. Ja, og så den der hegnspæl. Det er faktisk lige midt imellem den her lille busk og så bøgetræ. Ja, faktisk. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er jo egentlig heldigt, at vi har fået det placeret. Ja, det er godt. Ja, det er faktisk en god detalje. Det er det sgu. Men det der også er heldigt, det er, at den der brønd, det hele kommer ud i, det er jo ikke længere væk, end man med lidt held kan spule op. Fordi det kan jo komme rødder igen på et tidspunkt. Ja, der er jo lidt bevokset. Se, nu fisker han jo straks efter en ny forretning. Ja, selvfølgelig. Man skal altid gøre det nogenlunde godt, men aldrig så godt, som aldrig kommer igen. Det er det, der hedder mere salg. Hvis Skabjerg og kloakservice ikke var gået det store året før, så havde vi da startet med det. Selvfølgelig. Det bliver det. Nå, jeg vidste jo det, vi gjorde det store. Ja, det er rigtigt. Så det kan forklares. Ja. Jamen, hvorfor handle i Gadbjerg, når du har det i familie? Eller hvad tror du, jeg? Nej, så der er jo en brønd derhen med den hvide. Nå ja, den hvide længst højre. Og så kører den op langs hegnet, så er der en brønd langt over igen. Okay. Så ellers så fortsætter den jo nærmest næsten til nord. Jeg bliver noget et stykke med. Der er sgu da også noget vand derinde af. Ja, der er altid presset vand derinde, når det er sådan rigtig for regn.
Ja. Det går vi lige om at dokumentere. Var du ved at sætte hår? Så er vi klar til Jeg outro. har mit hattehår. Det hjælp. Ja. Nu har vi nyt succesen af det rindende vand i røret. Ja. Og Oliver, du er jo i gang med at lukke hullerne. Ja. Med en nænsom hånd. Ja. Kigger du i hullerne, inden du dækker lige, hvad der Det skal falder du ned? huske. Nogle af dem har stået i mange måneder. Ja. De der hullerne, der ligger jo... Der kan se, det strider nogle hjul op fra en barnevogn. Ja. Det skal vi nok lige undersøge. Men I har begge. Men rådyrene, dem kommer vi bare ned i, selvfølgelig. Ja. Og lavst. Det var så spændende at komme med i tredje og sidste afsnit, eller hvad hedder det? Sæson er det jo nærmest. Så det er både med vedmod, egentlig, og det der med at lige nå med til sidst. Men hvor havde det været spændende at være med i nogle af de andre afsnit også. Der kan vi jo bare se resultaterne. De står jo flot tilbage derude. Ja. Flot arbejde. Ej, du er lidt af en partykiller. Ja, det må man sige. Ja. Men det har været utroligt dejligt at deltage. Birgitte, hvad er din oplevelse? Jeg er overrasket over, at det gik så utrolig hurtigt. Lettet, vil jeg sige. Ja. Så, godt for Jørgen med noget fysisk arbejde også. Ja. Så jeg synes, han gjorde det godt. Ja. Der var på et tidspunkt, jeg blev nervøs. Sådan lige kortvejt. Men, Når der var nede sammen med gravmaskinen. Ja. Og da vandstanden den steg sådan meget kraftigt, men altså Laust, han redte sine fætter, for han sugede jo op. Må jeg gentage en kommentar, du kom med, da det så mest kritisk ud med Jørgen. Jørgen var i den ene side af hullet, og Oliver var på vej ned i armen, og der var egentlig ikke plads til det hele med den brede skovl på. Ja. Hvor Birgitte så siger, når vi har da gudskelov en god livsforsikring på. Og så tænker man sådan, hvad er det egentlig, vi står og går efter nu? Fordi det var ikke sådan, hun sagde, Jørgen, kom nu op. Nej, men på den måde kan det aldrig gå helt galt. Ja, det er godt. Men det gik. Ja. Du er her heldigvis endnu, Jørgen. Ja. Ja, det er godt. Ja. Hvad er din oplevelse af dagen? Du har været med længst. Jamen, jeg har jo været med fra start. Og jeg vil sige, at vi har helt klart forkortet den sidste afsluttende sæson her ved at have spuler ind over. Ja. Det er lidt snyd på en måde. Ja, for ellers har vi nok simpelthen gravet videre, Ja. indtil vi har fået de rødder væk. Ja. 18 huls. Det er sådan set på en eller anden måde, at der kommer nogle flere manuskriptforfattere til, for du har skrevet de første afsnit. Ja. Jo. Og det har været en kæmpe succes. Ja. Har du tænkt, du vil opdatere dit kort over? Jeg synes jo også, fordi det er jo ikke fordi, at jeg ikke har ønsket at have en spuler ind over. Nej. Det er jo mere fordi, det var jo sådan et pænt område. Og så for ikke at få det hele ødelagt af en traktorspuler, der skulle køre henover. Ret tidlig omhu, kalder man det. Så skulle jeg bare lige nøjes med at pille lidt efter de der brønde, jeg vidste, hvor var. Ja. Yes. Var det ikke også, fordi du var træt af at slå græs, at du tænkte, Nej, længere tid vi trækker, det mindre græs skal jeg kigge nej, altså vi har jo først startet efter græssæsonen. Nå. Men altså, når man ser på, hvordan det ser ud i dag, og hvad en spuler den ville kunne have ødelagt, så tror jeg måske faktisk, det ville have været mindre. Ja, så tror jeg godt. Så kunne det godt nok være noget Velvalgte ord. hvis der skulle være flere ulykker, end det er sket. Men, Tænker du, der er basis for at opdatere dine kort over dræn og Nu vandrør? ved jeg, hvor det er. Ja. Nu ved jeg jo helt præcis. Ja, det er hvor godt. Og vi har Oliver, han er jo ung, så han lever forhåbentlig længere, så han ved også, hvor de er, Oliver. Ja. Og vi har også set det nu. Vi alle er forpligtige. Ja. Men husk, at problemet var lige midt imellem bøgetræet og så den busk. Ja. Som Oliver nok kører over, når nu han skulle ud af det. Nej, det gør han. Nej, det gør han ikke. Og der kan jeg i hvert fald sige, at Ej. ulykken er ikke sket ved at grave dybe huller, når man planter træer, for det er ikke det, vi opererer med her. Det er ikke det, der er sket. Nej. Det er ikke Nå, det. så langt går I ikke ned. Nej, så langt går vi ikke ned, når vi planter træer, og drænen er gået over, fordi de skal bare lige... Nej, det er ikke nødvendigt. Nej. Som Trump ville have sagt, dick baby, dick. Ja. Det. Det kan du bruge som slogan i butikken. Ja, det kunne godt stå bag 20.
Stor tak til Oliver Nielsen, Ja. anlægsgartner. Ja. Men med i alle sæsoner. Ja. Og for at Gennemgående figur. bevare roen igennem Ja. det hele, det er jo godt, Oliver. Elegant kørsel. Ja, det må man sige. Han har indimellem stillet spørgsmål. Er du sikker? Og det er det, og det er sagde han det på den måde. Vi kan lige dykke ned i. Det kunne faktisk være sjovt at høre Olivers version, der vi kun hørt Jørgens. Vi vil gerne dykke ned i sæson 2. Der hvor I møder noget, der kunne ligne et vandrør. Men nu får du beskrive den. Det vil jeg faktisk. I møder noget, som mange vil antage af vandrør. Men hvad sker der? Altså, skraver I den fri? Ja. Men har I debatteret i... Snakker I om, hvordan det ser ud i røret? Ja, fordi vi er godt... Kunne det ikke være et vandrør? Hvad svarer Jørgen så? Hvad, foreslår du, om det er et vandrør, eller hvad? Jamen, jeg har ikke noget fornuftigt at sige. Men så er det godt, Jørgen han tog over, så I drøfter det faktisk lidt. Det synes jeg jo. Ja. Men hvad er det så, der får en leder til, at du fortsætter med at... I kommer jo videre derfra. Det ved jeg godt, det er Jørgens myndighed, for han siger, at det er ikke et vandrør. Bare grav, eller et eller andet. Det er et gammelt vandrør måske. Ja, det er det. Det er ikke Som der kan stå noget gammelt vand i. Du graver bare, så har du sagt, og så graver man jo. Ja. Du kan den grave over, eller hvad? Ja, du gjorde, hvad du kunne. Den ligger ikke her. Nå, den ligger ikke der. Den ligger ikke der. Den er slet ikke der. Det er måden, han siger det på. Det er den pondus der. Ja, det er jo ikke sådan, at jeg tror ikke, den ligger der. Nej, den ligger ikke her. Verden vil gå i stå, hvis ikke det fandt sådan mandfolk. Det er det der alfa, han siger. Det er sådan, det er. Det er læger. Der er brug for folk, der kan træffe en beslutning. Ja. Nå, ja. Jeg tror, man skulle have været der. Ja, det ville vi sige. Hvis vi havde vidst, at der var gang i sådan noget, så havde vi været der, det kan jeg sige dig. Det havde vi. Det ville jeg nok have sagt. Jeg vil lige have tid til at rulle os lamsuslange ud inden i graver, så vi kan holde noget af vandet væk. Men det ville jo også kun være en stakket frist. Ja. Kom der meget vand i den? Ja, I forhold til, at det var et gammelt rør. der var meget stillestående vand i. Har det indflydelse på husholdningen herinde? Ja, altså det var rimelig hurtigt, at der ikke var noget vand, der vi ud. Men altså det er også derfor, jeg har indført de der 6 liter, for det har jo været en løbende proces. Først så graver det der vandrør over, og så havde vi jo lige, så lå der sådan en blottet vandrør nede i, og så var der så blev det vildt. 12 graders frost. Nå, for søren. Hvordan spiller det sammen? Ja, men det kører ikke ret godt. Altså vand, det er jo ikke sådan flydende. Nej, det er stillestående, som vi også siger. Det er så ikke det ene stillestående, det er hvad det? Ja, det er det. Så nu har jeg preppet 6 liter vand. Okay. På grund af Jørgen, det er ikke Hvordan, på grund af Putin. kunne I så lige få det tødt op, eller hvordan var det? Ja, men det måtte Jørgen lige ordne, inden han skulle til Sønderjylland. Okay, så der er en snak. Torben var også ved at spørge ind til det, men det fik jeg nok at vide, vi havde snakket om det. Torben behøvede ikke at få noget mere snak om det. Nå, okay. Den er udadtil, så I har haft en god og byggelig snak om det. Tydelig kommunikation, og hvorfor man er så vanvittig at lade et vandrør liggende på jorden. Ja, der blev brugt nogle stærke udtryk. Ja. Men Jørgen kunne ikke vide, at det blev så meget for. Nej. Det var bare kort vej. Ja. Nu vil jeg så lige runde den her intro af, for den må ikke være over 10 minutter. Nej. Så, eller outro. Outro, ja. Godt. Vi siger tak fra Anes Minde. Ja. 2025. Ja, det var vist problemet, der blev løst. Det er væk. To dage efter, så var det forsvundet.